Ja, tilbage i endnu en episode fra UHC. Og ja, jeg har, selvom jeg havde anskaffet mig en blok og en kuglepen til at skrive ned, hvilken episode vi var kommet til, så glemmer jeg det stadig. Så jeg står nede i chatten. Nej, det gør det ikke. Jeg går ud fra det episode 6. Hvis det er episode 7, så må I meget undskylde, men altså lidt udviden lige nu. Okay, jeg tror, jeg miner lidt på afstand her. Fordi at der kan jo som sagt være gravel. Og det, ja, der er noget gravel lige der. Se selv. Oh, alene med et halvt HP. Vi starter, hvor vi slap. Og se, der var gravel. Se, jeg havde været død der, hvis ikke vi havde holdt os lidt på afstand. Jeg kan dø af alt lige nu. Og jeg mener virkelig alt. Hvad var det? Var det noget, der buggede, eller hvad var det? Det ved jeg sgu ikke. Okay. Jeg synes, jeg så noget nametag noget. Men det kan være mig, der ser syner. Nu skal vi lige holde os lidt for afstand igen. Okay. Vi lytter. Jeg kan ikke høre nogen. Jeg synes bare, jeg kan høre nogen. Men når jeg så lytter efter, så kan jeg ikke høre nogen. Det er ret uhyggeligt faktisk. Det er rigtig, rigtig uhyggeligt faktisk. Et slag, og så er jeg bare død. Vi er på lag. Oh. Nej. Nej, tak du. Vi er stadig i planes, er vi ikke? Jo. Vi skal bare opad. Oj. Shit, man. Jeg er så bange. Jeg kan ikke være mere bange end det her. Og som mig og Topper, vi snakkede om tidligere, at det kunne være så sjovt at se ens puls, sådan, mens man spillede UFC. Fordi den er helt op og ringe ved mig lige nu. Det er bare den mindste lyd, og jeg er bare... Okay, vi er tæt på overfladen. Åh, oh, shit, det var en gris. Jeg var lige ved at forveksle det med Kasper. Ah, spøg til side. Spøg til side. Selvom jeg dog så nogle nametags, tror jeg. Vi kan ikke høre nogen. Vi er tiger igen. Det er meget godt, så skulle der meget gerne være træer. Jeg kan ikke høre nogen. Okay, der er træer derovre. Okay. Vi er lige ved villagen. Jeg løber altså ind her i skoven. Nej, jeg skal over have de her træer her. Jeg vil over have træerne. Vi croucher bare hele vejen. GG! Er der fight? Was shot by Kasper. Der er en zombie, der brænder dernede. Der er en hest. Er der flere fight? Er der mere fight? Øj! Øj, Mathias! Åh! Øj, Mathias, for satan der! Det er intenst, jeg hopper hernede igen. Hvor er mit hul? Hvor er mit dejlige hul? Åh, shit, mand. Hvis der var en zombie eller sådan noget herinde, så var jeg godt nok været død. Kom nu! Mathias er stadig i live. Sker der noget? Øj! Så! Confirmed, Kasper er bedre end Mathias! GG! Confirmed!
Okay, Kasper og Nico, de bliver nogle hårde nogen at slå ud, tror jeg. Vent. Mathias, han er fuld liv. Nå, det er nok bare fordi, at han er... Han lige hurtigt er... Hvad er det, det hedder? Han er respawnet, ja. Jeg vil altså rigtig gerne have 3. Tre. Please. Oh god. Det er møg farligt. Benjamin og Fred er stadig i live. Okay, vi lister os langsomt. Der er skelet derovre. Not good. Okay, det er slet ikke godt faktisk. Så vi må lige hurtigt væk fra det der skelet der. Tror jeg. Kan jeg se nogen? Jeg kan ikke rigtig se nogen. Okay, det der, det er jeg bare død af. Tak. Har brug for det. Shit. Okay. Okay. Jeg løber så op og finder noget træ. Op og fælder noget træ. Jeg håber virkelig ikke, der er nogen i nærheden. Crouch up imens. Jeg skal bare i gang her. Okay, det er en hest. Det er fint nok. Hver kan jeg jo hakke blokket lige her. Oh god. Edderkop et eller andet sted. Hvad kan vi smide ud den der? Saplings. Kom nu bare et lille æble eller to. Oh my god. Æble. Et æble. Please. Det er det ene. Der er et æble. Der er et æble. Og jeg skal lige have det plads til at samle det op. Der. Oh god. Jeg fælder også lige den her. Dig til. Dig til. Øj, der er 2! 3 æbler! 3 æbler. Perfekt. Bare lige et mere, og så går vi under jorden igen. Bare et mere. Jeg tror, de der røde blomster, de æbler, det er de altså ikke. Okay. Okay. Det der træ, det må jeg lige have. Og det rimede. Bare pas på. Hvad er det der? Det hvide der? Hvad er det? Åh, det er bare noget udsigt. Kom nu, et æble, et æble. Et eller andet sted. Hurtigt. Nej. Please. Bare et. Og så løber jeg bare tilbage til mit
gode lille hul, hvor jeg er i sikkerhed. Æble. Okay, det kunne være, at vi bare skulle løbe tilbage egentlig. Jeg ved ikke, om vi skal det. Skal vi løbe tilbage? Hå. GG. Vi kan godt lige fælde et mere. Bare lige et æble mere, og så er jeg bare fuldt HP igen. Det er meget godt, der ikke er nogen. Det skal jeg måske ikke sige alt for tidligt. Et motherfucking æble to rule them all. Og en fucking player to rule them all. Okay. Det bliver der så snart. Vi løber altså tilbage. Selvom vi ikke har fundet noget æble, skal vi lige se, om vi kan gå for den her. Sidste chance. Vi løber lige en runde. Se om der er nogen droppede æbler. Det er der altså ikke. Ikke et eneste. Og så løber vi altså tilbage nu. Folk er vel også på vej i seng. Og der er droppet et æble. Og vi løber tilbage. Vi løber. Vi løber rigtig, rigtig, rigtig stærkt. Ikke den vej. Ikke den vej. Shit, det var tæt på. Oh my god. Kan jeg finde tilbage nu? Bare hurtigt tilbage. Det bliver virkelig hurtigt nat. Oh god. God, kom nu. Ingen skeletter spawn, please. Ikke spawn. Det var lige... Okay, der er en zombie. Den kan vi godt overleve. Var det ikke lige der? Nej, det var ikke lige der. Oh god. Åh, jeg blev bange. Jeg ved hast. Oh my god, please. Hurtigt. Find det nu. Wow. Find det nu. Find det nu. Okay, vi laver et nyt. Vi laver et nyt. Lørd nyt. Okay. Okay, okay, okay. Okay. Vi tager den her ud. Og så graver vi ned sådan her. Og så graver vi bare ned. Vi skal bare langt, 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 langt ned. Okay, vi har faktisk overlevet rigtig, rigtig længe. Mand. Tænk, at vi fik 4 æbler, det skulle da godt. Jeg er sgu da stolt af mig selv lige nu. Rigtig stolt faktisk, det skulle da sindssygt. Og tænk, at der ikke var nogen, der stod og holdt øje. Lol. Hvor langt skal vi må ned? Lag 52, jeg tror ikke helt det er nok. De leder jo efter mig under jorden. Hvis det er. Fordi de ved, jeg vil være der. Og der er rigtig ikke... Nej, det er nat nu ovenpå. Det kunne jo være, at de ikke var der. Okay. Jeg hopper hernede. Stikker vi til her. Zombie. Den tror jeg bare vil være. Rigtig, rigtig meget. Furnace. Dammit. Vi kan altid lave en. Eller måske lidt flere. Sådan der. Og kul ind. Og guld der. Mere guld her. 2 golden apples. Lækkert.
Så for satan. Drenge se tab. Oh god, vi behøver ikke koordinater mere. Vi kan smide noget af det her ind. Her. Okay, vi venter lidt med at spise det næste. Vi kan lave lidt mere. Okay, hvor lang tid var det? Okay, vi kan godt lige vente den tid. 5 diamonds. Det kunne være, man skulle gå ned og mine efter nogle flere lidt senere. Jeg vil gerne have, at nogle af de her andre spillere, de nakker hinanden. Lidt fordi, at jeg er alene som den eneste. Og det kan være fedt nok, hvis de her andre folk, de løber rundt. Folk, wow. Øj, nå for satan. Topper vil måske bare se, hvordan det går med mig. Oh, hej. Han er game mode 3. Nå. Ja, ja, hvad ved jeg. Kom nu et mere. Hvad mangler vi? Vi mangler bøger. Det er enchanting. Bøger. Jeg synes ikke, jeg så nogen køer ovenpå. Eller ikke køer. Køer. Nu har jeg glemt det. Wow. Jeg kan ikke tænke klart. Er det køer eller køer? Køer, det er vel sådan noget, man holder i, hvis man er ude og køre på motorvejen eller noget. Jeg snakker i to ord. Wow. 6 sekunder. Vi kunne faktisk godt få et æble mere, men det ville være lidt risky. Giver det kun 2 hjerter? Det gør det åbenbart. Nå. Tag en mere. Se. Tab igen. Det er lækkert egentlig. Det er dejligt. Lad os lige vente på det her sidste nede. Måske ikke iron. Vi har faktisk ikke særlig meget brug for alt det her. Bytter lige det her ud. Jeg så Benjamin, han havde pile. Okay. Det har vi altså ikke. Skraldespand right here. Jeg fik et chok. Oh damn. Vi har masser af saplings. Vi kunne faktisk godt gro nogen under jorden. Det kunne man godt. Det der ud. Det der, det behøver vi vist heller ikke. Vi har masser her. Så noget af alt det her. Så tror jeg lige, at vi er ready. Så tager vi vel bare den der. Vi tager den der, den bliver nok færdig inden. Og så tager vi det hele, og så jeg starter lige ud med at mine lidt ned faktisk, tror jeg. Så bare ikke lige den der vej. Der var skraldespanderne, ikke? Jo. Dammit. Grav ned her. Jeg vil bare ikke have en mine. Alt andet end det. Det vil sige diamonds. Jeg vil gerne have diamonds. Flere diamonds. Yay. Det kunne være rart. Det kunne det egentlig være rart. Men hvad er chancen? Så smutter han igen. Okay, vi løber bare og henter det. Kan vi spise en mere? Ja. Det kan vi godt. Wow, det er højt. Ja, rolig nu. Sådan der. Super. Ja. Jeg ved egentlig ikke, hvorfor vi fylder det her på. Sådan der. Okay. Det er fint nok. Det er fint nok det hele. Det skal nok gå. Nu laver jeg en af de her sådan træfarme. Øj! Så! Tiden er gået for dette USA. Eller ikke USA. Næste, eller den her episode, sorry. Vi ses i næste episode til noget mere adventure.